Aarhus Rundt. 100 meter fra kolonihavehusene ved Åbrinken havde Aarhus i sidste uge en kæmpe øvelse, hvor de forskellige myndigheder skulle samarbejde om at løse opgaven. Et tog er kollideret med en bus, og der er skellige svært til skadekommende. Sådan var situationen, da øvelsen blev skudt i gang. Jamen, der er været et ønske om at lave sådan en storskalaøvelse i Aarhus, og det skal omregne brandvæsen, politi, ambulance, hospital, lægeambulancer og totalforsvar. Og så har vi så valgt at lave sådan en storskalaøvelse her med en bus, der kører sammen med et tog, og så er der et personbil og varevogn indblandet. Alt i alt så er der omkring 40 til skadekommende. Og øvelsen startede cirka klokken kvart i 11, og lige nu her, der er vi sådan over det, vi kalder panikfasen, hvor alle komponenterne, der skal arbejde på stedet, de er ved at være fremme, sådan at vi kan begynde at få de tilskadekommende væk fra skadestedet, og så arbejde videre med, der er nogen, der ligger fastklemt i bussen, fordi den ligger på siden. Her. Du kender dem der. Så kan du hjælpe os. Jeg skal sidde og snakke lidt med. Har vi kigget til dem? Ja. Kom, du sidder dernede der. Er du okay, Lasse? Du kommer der. Jamen, jeg render da ikke nogen steder, hvis du siger, jeg skal. Jamen, så bliver jeg her ved dig også. Nå. Ja. Har du slået dig, eller hvad? Nej. Han har bare set det, hvad der er sket. Nå, okay. Han er lidt af chokket, jo. Men så har jeg lige en, der... Kan du ikke hjælpe os lidt? Jo. Han vil gerne have at vide, hvordan man gør her, når man er på sådan et sted. Så hører du efter, hvad brandfolkene de siger. Ikke også? Ja. Nå. Ja. Men det er jo lige snart at snakke lidt med ham, også? Ja. Har du været med toget eller med bussen? Nej. Jeg hørte at braget, og så gik jeg herhen for at kigge, hvad der er sket. Okay, så du har ikke været med? Nej. Okay. Så derfor kan jeg ikke forstå, hvorfor jeg skulle sidde nede. Og så kan du lige komme her med mig. Så står du herhen. Ja, vi skal filme op den her. Ja, der er masser af borger. Og vi synker. Hvem er hver, siger du? Altså, de der to. De er så sammen hende. Hvor mange kan være med i gangen? Hva? Hvor er en hver gang? Ja, en eller to, hvis nogen vil sidde op eller andet. Ja. Okay. Okay. Nej, vi har ikke folk, der vil sidde op. Ja, jeg er på vej. Kom mig. Ja. Okay, her så ikke styrer over længere nu. Det er ens ben, ikke? Der er flere hjørne der, hva'? Bare den henne bag der. Ja. Øvelsens formål og de forventninger, vi får, det er, at vi får afdækket alle de problematikker, der er med samarbejde med forskellige komponenter. Det er typisk med radio og kommunikation og få overblik over sådan en stor skadested, som det vi har her. Det er det, der er formålet med det.